Det er blevet lørdag, også i Wimbledon Highlowland, hvor vi endnu en gang satser på en smule tørvejr over Wimbledon-anlægget. Det kunne være rart at slippe for regn også herhjemme, men det er en anden sag. Vi starter med at satse på et comeback, nu hvor Djokovic er på røven. Det vil være en humongous sensation, hvis han skulle ende med at ryge til Sam Querrey. Sam Querrey har kun én gang i sin karriere slået en top 10 modstander i en Grand Slam turnering, og det bliver ikke meget mere top 10 end Novak Djokovic. Han fører 2 sæt mod 0, men er der nogen, der kan vinde sådan en stilling, så er det Djokovic. Det har han gjort masser af gange før. Ikke mindst sidste år mod Kevin Anderson, hvor han også var i svære problemer under Wimbledon på vej mod titlen. Jeg tror, at han vinder kampen og tager sejren i sidste ende. Og så følger vi op med en satsning på Bouchard til at slå Sibulkova. Bouchard havde et monster et år i 2014, men har nærmest brugt altid siden da på at komme tilbage på sporet. Selvtid er en meget stor del af det, men når man så vinder 2 kampe træk endda over for eksempel britiske Konta i sidste runde, hvor hun også stod i en klar outsider-position, kan man have tanket den nødvendige selvtillid. Sibulkova er altid en farlig modstander, men hun har i 8 tidligere besøg i Wimbledon kun én gang været længere end 3. runde. Hun står noteret for 7 sejre i træk, men har 8 som sin rekord, så det er måske også en indikation af, at hun er ved at ramme sit loft. Sidst men ikke mindst ved Bouchard, at hun kan slå Sibulkova, for det har hun gjort i deres 2 tidligere møder. Først ved US Open så sent som i september, siden i Hobart i januar i år. Det betyder også en masse for selvtilliden. Derfor en satsning på kanadieren. Det var alt for nu. God lørdag.